skal finde det der længst væk. Ej, bøj dig lidt. Skal der fyldes med nogle fantastiske mennesker? Ej. Ja! Alene det, som vi har råd til at bo i det her hus, det har vi altså ikke. Men vi ringer da bare til nogle flere. Vi har kun en dag at leve. Har I lavet nogle regler? Så jamen, vi har ikke lavet nogen endnu, men det er lidt om penge. Vi vil gerne lave noget. Hva? Også mig. Og jeg tænker, I reelt er min familie. Erik, hvad med dig? Hvordan har du det? Jeg sender en pige. Kan hun ikke være lidt hos os? You can Emma flytter ind med en eller anden slags prøvelse. Jeg synes, det skal være muligt for alle at bo her. I skal ikke bestemme, hvordan jeg skal leve mit liv. Det skal I ikke. Det er mit hus. For helvede! Jeg synes jo, at han lov til at og forfylde sine følelser. Jeg tror, det her sted, det ødelægger dig. Anna, når jeg ser dig sådan der, så gør det for ondt.